hvornår hænger du lige de der skabe op derinde, det der køkken der? Okay. Så må jeg ligesom se at komme lidt i gang. Der er nogen, der har opfundet noget, i hvert fald i vores skole, og ikke om det er på andre skole, det er sådan, at det hedder tværsuge. Og det synes jeg er en skide god idé. Grunden til, at jeg synes, det er en rigtig god idé, det er, at så har børnene en hel uge, hvor de ikke har nogen lektier. Og det passer rigtig, rigtig godt med, at herude ved os, der er det den her uge, der er tværsuge. Og i næste uge er det vinterferie. Så derfor så har jeg lige halvanden, to timer her om eftermiddagen. En hel uge her, hvor jeg kan gå og gøre nogle ting klar, som jeg skal lave i næste uge. Og en af de ting skal jeg til at pille lidt frem i dag, fordi at herovre bagved, der har jeg nogle skabe til at stå i et hengemt hjørne herovre bagved min alternative stopmandslampe der. Og der har jeg tre skabe til at stå derovre. Og dem skal jeg lige have pillet frem nu. Og jeg prøver at se, bare sådan for at spare lidt tid, om at det kan være heldigt at tage hele den her ballade her, der står oven på det her skab, og så flytte det derover uden at smide det på gulvet. Og nu håber jeg, at der er nogen, der ved det, hvis der er det mislykkes for mig det her, men det tror jeg faktisk ikke, det går. Men jeg skal så hele tiden sige, at det er ikke helt let det her, det er det med tungt. Nu er jeg herinde, så er jeg lidt ved det her, at nu har jeg tre skab, og jeg skal så kun bruge de to af dem. Og selvfølgelig så den, der står nederst, der er så en af dem, jeg skal bruge, det er klart. Og grunden til at pille med det her, det er først og fremmest. Både for at rydde lidt op, men også fordi, at min kone vil gerne have nogle flere skab inde i vores køkken. Og nu tror jeg, det er sådan cirka et år siden, eller sådan noget, at jeg fik fat på dem her. Og det var faktisk egentlig meningen, at jeg ville have brugt dem herude i værkstedet, eller nede i vores kælder. Så en dag, så kom hun så til at se, at de stod herude, og så spurgte hun, hvad jeg lige skulle med dem. Så sagde jeg så til hende, at det var helt meningen, at jeg ville bruge dem til det og det og det, eller noget. Så sagde jeg til hende sådan, lidt for sjov. Og han kunne også få et par stykker af dem op inde i køkkenet, hvis det er. Men det lød så sådan ikke helt til, hun synes, at det var sådan rigtig sjovt. Men så nu her for et par dage siden, så spurgte hun mig, men det er bare ikke sådan lige helt så let, som det lyder til, at jeg skal bare lige hænge nogle skabe op, fordi at jeg har så to andre skabe til at hænge derinde, hvor jeg bliver nødt til at flytte den ene af dem. Og den skulle der så gerne helst være plads til ved siden af en anden en, som jeg flyttede for et stykke tid siden, fordi vi fik et nyt køleskab. Jeg har næsten god plads herovre. Bare lige bort til for alt andet lort, der til står herovre. Nu finder jeg så lige ud af, at den ikke lige er så let som en egentlig med. Og jeg tror måske, at det er fordi, den er helt fyldt med hylder ind i, den er så tung. Ja, jeg har nok været så genial, da jeg stillede de her skabe ind i værkstedet, da jeg fik dem, at selvfølgelig har jeg stillet det her skab ned på gulvet, ikke? Og så fik jeg slæbt mig en pukkel til, at jeg skulle løfte de andre, så har jeg pillet hylderne ud af det hele, og så puttet dem her ind i, hvilket så resulterer i, at det kommer så til alligevel. Men nu skal jeg så bare have kigget lidt på dem her, og har dem gjort rent og sådan lidt, og så skal jeg så finde ud af, hvordan er det, jeg får dem vendt bedst muligt, fordi selvfølgelig så er det nogle brugt skab, og så sidder der sømt nogle sjove steder, og sådan noget, så det skal jeg så lige prøve at pille lidt med, men nu går der så også nogle, lige før jeg vil sige heldigvis, nogle dage inden jeg skal til at rode med det her. Og det, som jeg sagde før med de andre skabe, som hænger derinde, det er jo så fordi, at på et tidspunkt, så fik vi et nyt køleskab. Selvfølgelig et større køleskab, end det vi havde før, eller bredere køleskab. Og så har vi sådan to små skabe til at hænge med sådan nogle glaslåge i. Godt nok ikke meget specielt, men jeg kan godt lide dem. Og det hænger så ved siden af hinanden, og det vil sige, det gjorde de, fordi at så da vi fik det der store køleskab, så kunne den ene af dem ikke være der. Så pillede jeg den af, og så er væggen, og så satte den ned under den anden, og så var det jo fint.
Men det skab, som så er tilbage i den gamle placering, der skal to af dem her så hænge nu. Og nu vil jeg så meget gerne have sådan, at jeg kunne få de to andre op at hænge. Men den eneste mulige løsning der på det, det er, at jeg skal prøve at se, om at jeg kan tage en af de her små glasskab der, og så korte den ned. Jeg tror, det er noget med 4-5 cm, der mangler sådan noget, så jeg skal prøve at pille af den, hvis jeg kan det. Fordi at jeg kan ikke rigtig lure, hvordan de der låger der, de er skruet sammen. Fordi at nu har jeg fået den der fine glasskær der, og så det, noget af det måske vil være nemmest, det var at pille lågen fra hinanden, og så lige skære et stykke glas, og det så samle den igen. Men jeg kan ikke helt rigtig hygge ud, men de er sammen, de der låger der, måske tror jeg, de er sat sammen med nogle små duler eller et eller andet. Hvilket det så gør, det er rigtig bøvl at skille der igen, og så man skal prøve at samle det. Men igen, det har jeg også heldigvis lidt tid til at gå og tænke over. Fordi at nu vil jeg prøve at få dem her frisket op, og så se om jeg har taget det rigtige mål, som det helst skulle passe derinde. Så det var det for i dag. Måske ikke særlig spændende film, men sådan er det.